Ja, jeg har lige fanget Anders Børsted her også, et par timer inden kamp. I lang bustur i benene og skal ud og gøre jer klar. I tabte den sidste kamp hjemme. Hvad skal I ud og gøre anderledes her til aften? Vi skal komme ud fra start, og så skal vi ud og løbe skøjter. Og så skal vi have en masse skud på mål. I har jo haft det godt her i Gentofte. Så den nederlag, I led sidste gang, kan det godt overstiges af måske en vis selvtillid, I kommer ind i den her bygning med? Ja, altså vi har spillet nogle gode kampe her, men Gentofte har været godt med. Det bliver svært, at Gentofte er godt hjemmehold, spiller rigtig disciplineret. Så vi skal ud og arbejde for at få en sejr her. Super, men tak for det, og god kamp. Ja, tak.